3. september i Tivoli, der kan man komme ind og prøve at smage nogle af verdens stærkeste chilier. Og i dag, der har jeg taget to af mine venner med, for vi skal prøve at smage den her, som er en habanero, som er en af verdens stærkeste. Skal vi bare kaste os ud i det? Jamen, skål, eller hvad man siger? Ja. Hvordan smager den? Den smager helt vildt godt. Jeg har læst, at man skal kunne smage aprikos. Jeg tager lige resten. Jeg skal ikke være en kylling. Jeg skal have noget mælk nu. Og det ringer helt på ørerne. Nå, men vi ses den 3. september. For hel... Har jeg nogensinde prøvet at sidde ved et bål? Og så lige pludselig blev det bare lige lidt for varmt. Ja. Overfør den følelse af svitset skinneben ind i munden. Ej, jeg skal have noget vand. Og jeg vil sige, lad være med at spise den bart. Tag den med en omgang nudler eller noget ris. Har vi mere mælk? Nej. Jeg kan simpelthen ikke holde ud mere. Det var virkelig modigt, at jeg ikke gad at gå med til det.